Hej og velkommen tilbage til endnu en video på dansk, som jeg havde lovet et par stykker, jeg ville lave som næste video. Ligesom jeg gjorde i sidste video, så tænkte jeg, at jeg ville læse fra en bog. Endnu en gang H.C. Andersen. Denne gang er det den danske bog, jeg har. H.C. Andersens eventyr for børn. Med den grimme melding på her. Jeg købte den for 200 kroner fra H.C. Andersens hus, eller museum er det vel egentlig. Da jeg var i Danmark hen over julen, der tog mig og jeg og min familie, vi tog på det museum, der er. Og så vi også hans barndomshjem efterfølgende. Og det var en mega fed oplevelse. Jeg mener, jeg havde været der engang, da jeg var mindre, men ikke noget, jeg kunne huske. Og vi tog så derind. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har været der, men man får et headset på, og så går man igennem udstillingen, og så når man stiller, så er der så nogle klistermærker på gulvet, som viser, at der kan man stå. Og hvis man så står der, så starter lyden, og så fortæller den en historie omkring hans liv. Det var rigtig fedt. Der er også et legerum nedenunder til børn, og vi havde min nevø og min niece med, så de legede dernede. Det var faktisk rigtig sjovt. Det var et ret fedt legerum, de havde. Og så, når man køber billet der til museet, så får man også en billet til at se hans barndomshjem, som ligger et stykke derfra. Ikke så langt. Så det gjorde vi. Men når man så er færdig med museum, der er der en butik, en lille shop, de har, hvor man så kan købe forskellige ting. Og der havde jeg sagt, at jeg kunne rigtig godt tænke mig at købe en H.C. Andersen-bog og tage med hjem. Og så fandt vi den her, med min mand. Der er en liste over, eventyrene her om bagpå. Der er den grimme ælling, den lille pige med svovlstikkerne, svinedrengen, fyrtøjet, kejserens nye klæder, grantræet, snemanden, prinsessen på ærten, Tommelise, Klods Hans og den standhaftige tinsoldat. Og min yndlings er helt klart grantræet. Har altid været min yndlingshistorie. Selvom den jo egentlig har en lidt trist slutning, så har det altid været min yndlings. Det er en rimelig tyk bog med alle historierne i. Jeg ved ikke, om der er andre, der har det på den her måde, men jeg elsker nye bøger. Lugten af nye bøger. Da jeg var mindre, jeg elskede, når vi skulle på biblioteket i skoletiden, og jeg kunne gå rundt og så duften af alle de der bøger. Jeg synes simpelthen, det var fantastisk. Jeg må indrømme, der er faktisk nogle rigtig fine, det prøver at se, om jeg kan vise dem her, nogle rigtig fine billeder i bogen. Jeg ved ikke lige, hvor nemt det bliver her at vise. Sådan lidt der. Nogle rigtig, rigtig fine illustrationer. Der står, de er illustreret af Svend Otto S. Ham kender jeg ikke lige til, men jeg synes, at han gør et godt stykke arbejde. Og jeg tænkte, nu læste jeg jo Den lille pige med svovlstikkerne den anden dag på engelsk. Og jeg tænker, at vi kan gå i gang med at læse min yndlingshistorie, Grantræet. Jeg ved godt, det er en julehistorie, men jeg tænker, det er den første, vi starter med. Og så håber jeg selvfølgelig, at folk kan lide den. Min plan er, at jeg vil gå igennem alle historierne heri. Men jeg tænker, at vi starter med Grantræet, så efterfølgende kan vi nok tage dem i rækkefølge. Men Grantræet bliver den første, for det er altid min yndlingshistorie, så den tænker jeg, at den får I nu. Så jeg vender lige kameraet rundt, og så kan vi se, at vi læser den sammen. Okay. Sådan der. Så skal vi lige se her. Grantræet er på side 100. Lige her. Sådan.
Sådan der. Grantræet. Ude i skoven stod der sådan et nydeligt grantræ. Det havde en god plads. Sol kunne det få, luft var der nok af, og rundt om voksede mange større kammerater. Både gran og fyr. Men det lille grantræ var så ildt med at vokse. Det tænkte ikke på den varme sol og den friske luft. Det brød sig ikke om børnene, der gik og småsnakkede, når de var ude at samle jordbær eller hindbær. Tit kom de med en helt krukke fuld, eller havde jordbær trykket på strå. Så satte de sig ved siden af det lille træ og sagde, nej, hvor er det et nydeligt lille. Nej, hvor er det nydeligt lille. Det ville træet slet ikke høre. Året efter var det en lang stilk større, og året efter igen var det endnu en meget længere. På et grantræ kan man altid, efter de mange led det har, se hvor mange år det har vokset. Var jeg du sådan et stort træ som de andre, sukkede det lille træ. Så kunne jeg brede min gren så langt omkring, og med toppen se ud i den hvide verden. Fuglene ville der bygge rede mellem min gren, og når det blæste, kunne jeg ligge så fornemt, ligesom de andre der. Det havde slet ingen fornøjelse af solskinnet, af fuglene eller de røde skyer, som morgen og aften sejlede hen over det. For det nu vinter, og sneden rundt omkring lå gnistrende hvid, så kom der tit en hare og satte sig lige over det lille træ. Det var så ærgerligt. Men 2 vintre gik, og med den tredje var træet så stort, at haren måtte gå udenom det. Vokse, blive stor og gammel. Det var dog det eneste dejlige i denne verden, tænkte træet. I efteråret kom altid brændehuggerne og fældede nogle af de større træer. Det skete hvert år, og det unge grantræ, som nu var ganske godt voksent, skælvede det ved. De store prægtige træer faldt med en knagen og bragen til jorden. Grenene blev hugget fra. De så ganske nøgne, lange og smalle ud. De var næsten ikke til at kende. Men så blev de lagt på vogne, og heste trak dem afsted ud af skoven. Hvor skulle de hen? Hvad forstod dem? I foråret, da svalen og storken kom, spurgte træet. Ved I ikke, hvor de førtes hen? Har I ikke mødt dem? Svalerne vidste ikke noget, men storken så betænkelig ud, nikkede med hovedet og sagde, jo, jeg tror det. Jeg har mødt mange nye skibe, da jeg fløj fra Egypten. På skibene var prægtige mastetræer. Jeg tør sige, det var dem. De lugtede af gran. Jeg kan hilse mange gange. De knejser. Hvor jeg dog også stor nok til at flyve hen over havet. Hvorledes er det egentlig, dette hav? Og hvad ligner det? Ja, det er så vidt løftigt at forklare, sagde solstrålerne. Glæd dig ved din friske vækst, ved det unge liv, som er i dig. Og vinden kyssede træet, og dukken græd tårer over det, men det forstod grantræet ikke. Når det var ved juletid, der blev ganske unge træer fældet. Træer, som tit ikke engang var så store, eller i alder med dette grantræ, der hverken havde rest eller ro, men altid ville afsted. Disse unge træer, og de var just de allersmukkeste, beholdt altid alle deres grene. De blev lagt på vogne, og heste trak dem afsted ud af skoven. Hvorhen skal de? Spurgte grantræet. De er ikke større end jeg. Der var endda også et, der var meget mindre. Hvorfor beholder de alle deres grene? Hvor kører de hen? Det ved vi, kvædede gårdsboerne. Vi har nede i byen kigget ind af ruderne. Vi ved, hvor de kører hen. De kommer til den største glans og herlighed, der kan tænkes. Vi har kigget ind af vinduerne og set, at de bliver plantet midt i den varme stue og pyntet med de dejligste ting. Både forgyldte æbler, honningkager, legetøj og mange hundrede lys. Og så? Spurgte grantræet og bævede i alle sine grene. Og så? Hvad sker der så? Ja, vi har ikke set. Det var mageløst. Mon jeg er blevet til for at gå den strålende vej, jublede træet. Det er endnu bedre end at gå over havet. Hvor jeg lider af længsel. Og det er dog jul. Nu er jeg høj og udstrakt som de andre, der førtes afsted sidste år. Var jeg alt på vognen. Var jeg dog i denne varme stue med al den pragt og herlighed. Og da, ja, der kommer noget endnu bedre, endnu skønnere. Hvorfor skulle de ellers således pynte mig? Der må komme noget endnu større, endnu herligere. Men hvad? Jeg lider, jeg længes, jeg ved ikke selv, hvorledes det er med mig. Glæd dig ved mig, sagde luften og sollyset. Glæd dig ved din friske ungdom ude i det fri. Men det glædede sig slet ikke.
Det voksede og voksede, vinter og sommer stod det grønt. Mørkegrønt stod det. Folk som så det sagde, det er et dejligt træ. Og ved juletid blev det fældet først af alle. Øksen huggede dybt gennem maven. Træet faldt med et suk hen ad jorden. Det følte en smerte, en afmagt. Det kunne slet ikke tænke på nogen lykke. Det var bedrøvet ved at skilles fra hjemmet. Fra den plet, hvor det var skudt frem. Det vidste jo, at der aldrig mere så de kære gamle kammerater. De små buske og blomster rundt om. Ja, måske ikke engang fugle. Afrejsen var slet ikke noget behageligt. Træet kom først af sig selv, da det i gården, afpakket med de andre træer, hørte en mand sige, det er prægtigt. Vi bor ikke uden det. Nu kom 2 tjenere i fuld stads og bar grintræet ind i en stor, dejlig sal. Rundt om på væggene hang portrætter, og ved den store flisekakkelovn stod store kinesiske vaser med løver på låget. Der var gyngestole, silkesofaer, store borde, fulde af billedbøger, og med legetøj for 100 gange 100 rigsdaler. I det mindste sagde børnene det. Og grantræet blev rejst op i en stor fjerding, fyldt med vand, men ingen kunne se, at det var en fjerding. Til der blev hængt grønt tøj rundt om, og den stod på et stort, broget tæppe. Hvor træet bævede. Hvad ville der dog ske? Både tjenere og frøner gik og pyntede det. På grenene hængte de små net, udklippet af kulørt papir. Hvert net var fyldt med sukkergodt, forgyldte æbler og valnødder hang, som om de var vokset fast. Og over 100 røde, blå og hvide smålys blev stukket fast i grenene. Dukker der så livagtige ud som mennesker. Træet havde aldrig set sådan før. Svævede i det grønne, og allerøverst oppe i toppen blev sat en stor stjerne af flitterguld. Det var prægtigt. Ganske mageløst prægtigt. I aften, sagde de alle sammen. I aften skal det stråle. Tænkte træet. Var det dog i aften, for bare lysene snart tændt. Og hvad mon der sker? Mon der kommer træer fra skoven og ser på mig? Mon gråsbrugene flyver ned ved roden? Mon jeg her vokser fast og skal stå pyntet vinter og sommer? Jo, det er vist god besked. Men det havde ordentlig bakkepine af bare længsel, og bakkepine er lige så slemt for et træ som hovedpine for os andre. Nu blev lysene tændt. Hvilken glans, hvilken pragt. Træet bævede i alle grene derved, så et af lysene stak ild i det grønne, det sved ordentligt. Gud bevar os, skreg frygterne og slukkede i en hast. Nu turde træet ikke engang bæve. Det var en gro. Det var så bange for at tabe noget af al sin stads. Det var ganske fortumlet i al den glans, og nu gik begge fløjdøre op, og en mængde børn styrtede ind, som om de ville vælte hele træet. De ældre folk kom besindige bagefter. De små stod ganske tavse, men kun et øjeblik. Så jublede de igen, så det ryngede efter. De dansede rundt om træet, og den ene foræring efter den anden blev plukket af. Hvad er det, de gør, tænkte træet. Hvad skal der ske? Og lysene brændte lige ned til grenene, og eftersom de brændte ned, slukkede man dem, og så fik børnene lov til at plyndre træet. De styrtede ind på det, så det knagede i alle grene. Havde det ikke ved snippen og guldstjernen været bundet fast til loftet, så var det styrtet om. Børnene dansede rundt med deres prægtige legetøj. Ingen så på træet uden den gamle barnepige, der gik og tittede ind mellem grenene. Men det var bare for at se, om der ikke var gemt endnu en fine eller et æble. En historie, råbte børnene og træk en lille tyk mand hen imod træet, og han satte sig lige under det. For så har vi i det grønne, sagde han, og træet kan have besynderligt godt af at høre med. Men jeg fortæller kun én historie. Vil I høre den om Ivede Arvede, eller den om Klumpe Dumpe, som faldt ned ad trapperne og kom dog i hovedsædet og fik prinsessen? Ivede Arvede, skreg nogen. Klumpe Dumpe, skreg andre. Der var en råben og en skrigen. Kun grantræet tav ganske stille og tænkte, skal jeg slet ikke med? Slet ikke gøre noget? Det havde jo været med, havde gjort, hvad det skulle gøre. Og manden fortalte om Klumpe Dumpe, der faldt ned ad trapperne og kom dog i højsædet og fik prinsessen. Og børnene klappede i hænderne og råbte, fortæl, fortæl! De ville også have en Ivede Arvede, men de fik kun den om Klumpe Dumpe. Grantræet stod ganske stille og tankefuld.
Aldrig havde fuglene ude i skoven fortalt sligt. Klumpedumpe faldt ned ad trapperne og fik dog prinsessen. Ja, således går det til i verden, tænkte Grantræet og troede, at det var virkeligt. Fordi det var sådan en net mand, som fortalte. Ja, hvem kan vide? Måske falder jeg også ned ad trapperne og får en prinsesse. Og det glæder sig til næste dag at blive klædt på med lys og legetøj, guld og frugter. I morgen vil jeg ikke ryste, tænkte det. Jeg vil ret fornøje mig i al min herlighed. I morgen skal jeg igen høre historien om Klumpedumpe, og måske den om i udhavet. Og træet stod stille og tankefuld hele natten. Om morgenen kom en karl og pige ind. Nu begynder stasen igen, tænkte træet. Men de slæbte ud af stuen, op ad trapperne, ind på loftet, og der, i en mørk krog, hvor ingen dag skinnede, stillede de det hen. Hvad skal det betyde, tænkte træet. Hvad må jeg her skal bestille? Hvad må jeg her skal få at høre? Og det hældede sig op til muren og stod og tænkte, og god tid havde det, til der gik dage og nætter. Ingen kom derop, og da der endelig kom nogen, så var det for at stille nogle kasser hen i gården. Træet stod ganske skjult, man skulle tro, det var rent glemt. Nu er det vinter derude, tænkte træet. Jorden er hård og dækket med sne. Menneskene kan ikke plante mig. Derfor skal jeg nok stå her i læ til foråret. Hvor det er velbetænkt. Hvor dog menneskene er gode. Var her kun ikke så mørkt og så skrækkeligt ensom. Ikke engang en lille hare. Det var dog så fornøjeligt derude i skoven, når sneen lå, og haren sprang forbi. Jeg selv, da den sprang hen over mig. Men det holdt jeg ikke af dengang. Heroppe er det jo så forskrækkeligt ensomt. Pip, pip, sagde en lille mus i det samme og smuttede frem. Og så kom der nok en lille. De snusede til grantræet og smuttede ind mellem grene på det. Det er en gruelig kulde, sagde de små mus. Ellers er jeg velsignet at være. Ikke sandt, du gamle grantræ? Jeg er slet ikke gammel, sagde grantræet. Der er mange, der er meget ældre end jeg. Hvor kommer du fra? Spurgte musene. Og hvad ved du? Det var nu så grueligt nysgerrig. Fortæl os dog om det dejligste sted på jorden. Har du været der? Har du været i spisekammet, hvor der ligger oste på hylderne og hænger skinker under loftet, hvor man danser på tællelys og går mager ind og kommer fed ud? Det kender jeg ikke, sagde træet. Men skoven kender jeg, hvor solen skinner og hvor fuglene synger. Og så fortalte det alt fra sin ungdom, og de små mus havde aldrig før hørt sådan noget, og de hørte sådan efter og sagde, nej, hvor har du set meget, hvor du har været lykkelig. Jeg, sagde grantræet og tænkte over, hvad det selv fortalt. Ja, det var i grunden ganske morsomme tider, men så fortalte det om juleaften, da det var pyntet med kager og lys. Sagde de små mus, hvor har du været lykkelig, du gamle grantræ. Jeg er slet ikke gammel, sagde træet. Det er jo i denne vinter, jeg er kommet fra skoven. Jeg er i min allerbedste alder. Jeg er bare sat i væksten. Og du fortæller dejligt, sagde de små mus. Og næste nat kom de med 4 andre små mus, der skulle høre træet fortælle. Og jo mere det fortalte, desto tydeligere huskede det selv alt og syntes. Det var dog ganske morsomme tider. Men de kan komme. Klumpedumpe faldt ned ad trappen og fik dog prinsessen. Måske jeg også skal få en prinsesse. Og så tænkte grantræet på sådan et lille nydeligt birketræ, der voksede ud i skoven. Det var for grantræet en virkelig prinsesse. Hvem er Klumpedumpe? Spurgte de små mus. Og så fortalte grantræet hele eventyret. Det kunne huske hvert evigt ord. Og de små mus var færdige med at springe op i toppen af træet og bare fornøjelse. Næste nat kom der mange flere mus. Og om søndagen endte også 2 rotter. Men de sagde, at historien var ikke morsom. Og det bedrøvede de små mus. Til nu synes de også mindre om den. Kan de kun den ene historie? Spurgte rotterne. Kun den ene, svarede træet. Den hørte jeg min lykkeligste aften, og dengang tænkte jeg ikke på, hvor lykkelig jeg var. Det var en overmåde dårlig historie. Kan de ingen med flæsk og tællelys? Ingen spisekammerhistorie? Nej, sagde træet. Ja, så skal de have tak, svarede rotterne og gik ind til deres. De små mus blev til sidst også borte, og der sukkede træet. Det var dog ganske rart, at de sad omkring mig. De vævede små mus og hørte, hvad jeg fortalte. Nu er også det forbi, men jeg skal huske at fornøje mig, og jeg nu tages frem igen. Men når skete det? Jo, det var en morgenstund. Der kom der folk og rumsterede på loftet. Kasserne blev flyttet, træet blev skubbet frem. De kastede det rigtig nok lidt hårdt mod gulvet, men straks slæbte en karl det hen mod trappen, hvor dagen skinnede.
Nu begynder livet igen, tænkte træet. Det følte den friske luft, den første solstråle, og nu var det ude i gården. Alt gik så hurtigt, træet glemte rent at se på sig selv. Der var så meget at se rundt om. Gården stødte op til en have, og alt blomstrede derinde. Roserne hang så friske og duftende ud over det lille rækværk. Lindetræerne blomstrede, og svalerne fløj om og sagde, "Kværvit, min mand er kommet." Men det var ikke grantræet, de mente. "Nu skal jeg leve," jublede det og bredte sin grene vidt ud. De var alle visne og gule. Det var i krogen mellem ukrudt og næller, det lå. Guldpapirstjernen sad endnu i toppen og glimrede i det klareste solskin. I gården legede et par af de lystige børn, der ved juletid havde danset om træet og været så glade ved det. En af de mindste for hen og rev julestjernen af. "Se, hvad der sidder inde på det ægle gamle juletræ," sagde han og trampede på grene, så de knæede under hans støvler. Og træet så al den blomsterpragt og friskhed i haven. Det så på sig selv, og det ønskede, at det var blevet i sin mørke krog på loftet. Jeg tænkte på sin friske ungdom i skoven, på den lystige juleaften, og på de små mus, der så glade havde hørt på historien om Klumpedumpe. "Forbi, forbi," sagde det stakkels træ. "Havde jeg dog glædet mig der kunne. Forbi, forbi." Og tjenestekarlen kom og huggede træet i små stykker. Et helt bånd lå der. Dejligt blussede det op under den store bryggerkedel, og det sukkede så dybt. Hvert suk var som et lille skud. Derfor løb børnene, som legede ind og satte sig foran ilden, så ind i den og råbte pif paf. Men ved hvert knald, der var et dybt suk, tænkte træet på en sommerdag i skoven, en vinternat derude, når stjernerne skinnede. Jeg tænkte på juleaften og Klumpedumpe, det eneste eventyr, det havde hørt og vidste at fortælle. Og så var træet brændt ud. Drengene legede i gården, og den mindste havde på brystet guldstjernen, som træet havde båret sin lykkeligste aften. Nu var den forbi, og træet var forbi, og historien med. Forbi, forbi, og det bliver alle historier. Og det var så grantræet, min yndlingshistorie, som jeg synes er rigtig god, fordi den jo på en eller anden måde minder os alle sammen om, at man skal huske at nyde tiden, mens den er der. Fordi vi aldrig ved, hvad fremtiden bringer. Vi ved aldrig, om det var den lykkeligste dag, eller aften, eller tid i vores liv. Og man ved aldrig, hvad i morgen bringer. Jeg tænker, det er en af grundene til, at det er mit yndlings hos Andersen eventyr. Det er en god fortælling. At på et eller andet tidspunkt, så er man gammel, og livet er forbi. Og så er det rigtig trist at kigge tilbage på livet og tænke, at man burde have værdsat det noget mere. Så ja, det var første højtlæsning af den her bog. I må gerne sige til, hvad for en I tænker, I vil have næste gang. Tak for at se med.